Lad os se nærmere på, hvad fødevareteknologi gør for os. Teknologi som for eksempel hurtig pasteurisering forbedrer vores fødevares holdbarhed og beskytter dem samtidig mod skadelige bakterier. Fødevareteknologi giver os mulighed for at erstatte luften inde i fødevareemballagen for at bevare fødevarenes naturlige smag, farve og tekstur. Ekstra antioxidanter holder vores fødevarer så friske som muligt, så længe som muligt, samtidig med at de beskyttes mod fordærv og deres bedste egenskaber bevares. I vores hjem kan vi bruge moderne, miljøvenlige køleskabe, som ikke blot holder vores fødevarer sprøde og kølige, men bruger meget mindre energi i processen. Kort sagt gør fødevareteknologi det muligt for os at forhindre dette og bevare dette. Fødevareteknologi i Europa lever op til de højeste kontrolstandarder for at beskytte os, holde vores fødevarer friske og smagfulde og vores økonomi stærk. Fødevareteknologi. Fødevarer, når de er bedst.